En svensk kollega rejser til Danmark for at mødes med sine nye danske kolleger for første gang. De alle sammen deler en stor dansk-svensk fusion. Manden rejser fra Stockholm. Han sidder hele dagen til et møde i Aarhus med sine nye danske kolleger. Og det er, hvad man vel godt kunne betegne som et klassisk, et typisk dansk møde. Her går bølgerne indimellem relativt højt. Man må godt afbryde hinanden, og man hæver stemmen, hvis man har brug for at blive hørt. Svenskeren, han siger ikke noget. Dagen efter vender han tilbage til Stockholm, og der er svenskerne nysgerrige. Hvordan gik det? Hvordan var mødet med de nye danske kolleger? Svenskeren siger det, som det var. Det var et fuldstændig forfærdeligt møde. Danskerne kørte mig helt over. Jeg fik ikke et ben til jorden. Ingen var interesseret i, hvad jeg mente om noget. Hvad har vi at gøre med her? En kedelig svensker eller en flok arrogante, selvoptagede danskere? Vi har i hvert fald at gøre med en ret stor kulturel misforståelse, og det er den slags, jeg elsker at rede ud. Jeg hedder Kirsten Weiss, og jeg har i mange år arbejdet med, hvordan vi leder, forhandler, samarbejder på tværs af landegrænser. I min bog, Når vikinger slås, hvorfor skandinaviske virksomheder har det så svært med hinanden, har jeg besøgt og talt med masser af ledere og medarbejdere i Norden, der siger, at de lægger fra kaj med de bedste intentioner om et godt samarbejde, og alligevel ender man med at misforstå hinanden og ikke have tillid til dem oppe i Sverige, eller dem nede i Danmark, eller dem i Norge. Hvordan kan det være, at det er sådan, når det egentlig er så relativt let at samarbejde i Norden? Hvordan gik det så med svenskerne og danskerne i den her nyfusionerede virksomhed? Fandt de overhovedet nogensinde melodien? Gruppen her, de fandt i hvert fald ud af, at de var nødt til at mødes og samarbejde og forhandle på en anden måde, end de havde gjort hidtil. Danskerne, de fandt ud af, at det er en rigtig god idé nogle gange at spørge en lidt mere tavs svensker om, hvad han egentlig mener. Og svenskerne fandt ud af, at nogle gange så må man simpelthen bare tage ordet, hvis man er sammen med danskere, for ellers så løber de med det hele. Det er netop den her måde at samarbejde på, se nuancer på, skabe nye måder at gøre tingene på, som der skal til, hvis vi virkelig skal udnytte kulturforskellene i Norden.